her, det er den nye Kia EV5. Den er på vej til Danmark, og den skal du glæde dig til. Det er en SUV med masser af plads, høj komfort og teknologi, der gør din hverdag med bilen enkel. EV5 er rummelig og har fået et super fedt udtryk. Den er høj, bred, og det giver en rigtig fin plads indvendigt i bilen, og så får du samtidig en tryg fornemmelse, når du sidder bag rattet. Med en bagagerumskapacitet på 566 liter er der masser af plads til hverdagspraktik, og også lidt ekstra. Til en aktiv livsstil kan bagsæderne lægges helt fladt ned, så du får et plant rum med op til 2 meters læsselængde. På varianter med forhjulstræk er der til med en frunk på hele 44 liter, som er ideal til opbevaring af et ladekabel. På bagsædet er der god plads til både børn og voksne, med rigelig plads til benene. Her foran får man masser af komfort. Afhængig af versionen er der både varme, ventilation og mulighed for massage i førersædet. Det er sådan nogle af de komfortfeatures, som man slet ikke kan undvære, når man først har prøvet det. Og særligt på de længere ture er det virkelig lækkert. Foran her har vi en 3-del panoramaskærm, hvor alt er samlet og nemt at navigere i. Lige foran føreren har vi den digitale instrumentering, der viser alle de vigtigste køredata, mens man kører. Den lille skærm her er styringen af klimaanlægget. Midt for har vi den store infotainmentskærm til blandt andet navigation med EV Route Planner, som hjælper dig med at planlægge ladestop under ruten. EV5 kommer med trådløs Apple CarPlay og Android Auto, så du nemt kan koble din smartphone til bilen og bruge dine favoritapps, når du kører. EV5 får en rækkevidde på op til 530 km. Den her Long Range Upgrade, som vi står ved, kommer med en WLTP-rækkevidde på op til 520 km. Den klarer hurtig opladning fra 10 til 80% på ned til 30 minutter. Og lader man derhjemme, så klarer den 10 til 100% på ca. 7 timer og 20 minutter. EV5 lander i Danmark til foråret, og hvis du er nysgerrig, kan du allerede nu skrive dig op til vores nyhedsbrev. Så holder vi dig opdateret på priser, varianter og hvornår du kan komme ud og prøve at køre bilen.